Hast du Danke. so auch viel mal schwimmen? Oder Ja, ich hab. Sport? Ja. Ja, der war Schlüdmann. Ja. Ja, der Fotografen, han arbeiter i Ja, men sportsudsendelser. Hvor der fjernsyn henne. Ja. Hvor langt kaster du? Langt. Og spille fodbold, ikke? Ja, den kunne jeg næsten ikke svare på, men hvad er langt? Er du på tæt? Er der en, der her, Arne? Og så er Lars i mål på sine 800 meter. Det kneb lidt med viljen undervejs, men det var nu rart at få rørt kroppen. Den kan jo godt drille en gang imellem, men idrætten har åbnet nye muligheder for Lars og hans kammerater.